Fredag den 10. juli, og det er så den sidste undervisningsdag i denne højsæsonens anden uge. Og det er jo meget fint så at få lov til at slutte af med vort forhold til Gud. Og i Martinus' definition, så er alt er Gud, og Gud er alt, inklusive moms. Vi tager det hele med. I modsætning til måske inden for islam og jødedom og kristendom, der regner man jo med, at der er forskel på Gud og Guds skabeværk. Der, så er hele verden er skabt af Gud, og så er Gud altså udenfor. Men Martinus har jo altså et Guds begreb, som inkluderer alt, hvilket vil sige, at hvert enkelt levende væsen er en del af guddommens organisme. Så det er jo sådan et andet syn på det. Og jeg har til opgave at gennemgå symbol nummer 1 og nummer 2, og nummer 21 og nummer 22. Og så vil jeg gå i gang med symbol nummer 1. Jeg gør mit bedste, men det er ikke nok. Der kom det. Dette symbol hedder i symbolbogen Guds ånd over vandene, og i livets bog Benit hedder det de kosmiske skabe impulser. Og vi ser en lang række cirkler her, og det skal altså symbolisere forskellige jordkloder i universet. Og her er en særlig klode, den er optrukket med en dobbelt cirkel, og det er fordi, at det skal symbolisere vores klode. Og livets bog Benit, den er pædagogisk af Martinus lagt op på den måde, at den behandler verdenssituationen. Jeg ved ikke, hvis det var jer, der skulle skrive livets bog med Martinus begavelse, hvad ville I så begynde med? Ja, jeg tænkte jo selv, jamen så må man da begynde med reinkarnation og karma, og, men de ord findes ikke i første bind. Derimod første kapitel, det er jo altså verdenssituationen, og så kommer så det guddommelige skabeprincip, og så kommer så den nye verdensimpulser, skabelse af en ny international verdensstat, og jordmenneskehedens modtagelighed for den nye verdensimpulser. Han tager det altså meget på et globalt niveau, og derfor kommer det her symbol også med som symbol nummer 2 i livets bog. Og helt heroppe i toppen har vi så altså et lysende centrum, og der er også et lysende flammekors. Så det lysende centrum, det er altså universets jeg, eller guddommens jeg, og strålekorset symboliserer overalt i Martinus' symbolik den fuldkomne skabe evne. Og Martinus forklarer så, at vores jordklode, den er under skabelse. Og han taler altså om, at der er bevidsthedskræfter bag skabelsen af denne klode. Og det er sådan, ligesom hvis man vil lave et maleri, så skal der jo være en kunstner, som har nogle evner og som har nogle materialer. Og dette at skabe et flot maleri, det tager jo altså lang tid. En skabelse er en proces. Også for en billedhugger bruger sig ikke malerpensel, men en billedhugger vil så bruge hammer og mejsel for at hugge en skulptur ud i sten. Men denne skabelse er også en proces. Så Martinus mener jo ikke, at Gud har skabt verden på 7 dage. Det er jo altså symbolsk. Netop det der 7 dage, det er etaper. Enhver skabelse gennemgår forskellige processer, og sådan de forskellige processer vil altid føre til en skabelse. Og som forfatteren starter med et stykke hvidt papir i skrivemaskinen, eller kunstneren med et hvidt lærred, og billedhuggeren med en stor stenblok, således så starter altså jordklodens skabelse med en gaståge, en glødende gaståge. Og denne gaståge bliver så til sådan en glødende ildkugle. Og den skal så forvandles til en blå og grøn planet, hvor mennesker skal leve i en paradisisk tilværelse. Så det er jo et større projekt at lave sådan en glødende ildkugle om til et sted, hvor der kan være smukke planter og blomster og dyr og insekter og mennesker osv. Men det er altså en bevidst skabelsesproces, hvor der er altså en bevidsthed bag ved det. I sine sidste 10 år opdagede jeg, at Martinus tit brugte det udtryk, at han sagde, det største ord i Bibelen, det er der, hvor man lader Gud sige, lader os skabe et menneske i vort billede efter vores lignelse. Og jeg synes også, det er et stort ord, når man ser den symbolik, Martinus lægger i det. For det drejer sig altså om at sætte hele den fysiske verden på én formel. Og den kan sættes på én formel ved, at meningen,
med den fysiske verden er udvikling af bevidsthed. Meningen med den fysiske verden er at udvikle et dødt væsen, mineraler, via planterige, via dyr og jordmennesker, frem til rigtige mennesker, som bliver kristusvæsener, som bliver gudevæsener, som bliver Guds billede. Og vi kan også sige, at hele den fysiske verden, det er altså livets skole. Den fysiske verden har en mening og har altså et formål, og det er at skabe kosmisk bevidsthed. Det er at skabe fuldkomne mennesker. Og jordkloden er lige så vel som vi mennesker, altså underkastet den samme proces, og jordkloden er også ved at blive forvandlet til et gudsvæsen eller et kristusvæsen. Så er spørgsmål om guddommen, så her bruger pensel og hvidt lærred, eller skrivemaskine og hvidt papir, eller hammer og mejsel. Og der taler Martinus så om, at de store makrokosmiske kræfter bruger verdensimpulser i denne nuværende skabelsesproces. Det vil altså sige, at der går nogle bevidsthedsprocesser ind over jordkloden. Jordkloden er et levende væsen. Alle levende væsener har tanker. Jamen, hvad tænker jorden på? Det kunne jo være interessant at vide. Men Martinus siger jo altså, at menneskeheden er jordklodens hjerneceller, og de tanker, det er altså de kulturstrømninger, der går igennem menneskeheden. For eksempel under den græske højkultur før Kristi fødsel, der må jordkloden jo haft nogle meget inspirerede tanker. Så alle de forskellige kulturelle strømninger og tanker, der går over kloden, er udtryk for dens bevidsthed. Også når det er verdenskrig, så er det også et udslag af jordklodens bevidsthed. Og jordkloden, den får jo inspiration, ligesom vi mennesker får inspiration. Og vores jordklode er ifølge Martinus under indflydelse af tre forskellige verdensimpulser. Her er sådan lidt tættere skraveret område. Det er en gammel verdensimpuls, som er ved at slippe jordkloden. Og den lå blandt andet til grund for den nordiske gudelære med Odin og Thor. Det var jo virkelig sådan en religion med heltedyrkelse. Hvis menneskene døde stilfærdigt og fredeligt af alderdom, så gik de til helvede. Det kaldte vikingerne for Helheim. Men hvis de myrdede og dræbte og døde på slagmarken, så gik de til paradis, som altså hed Valhall. Så det var jo altså virkelig en religion med dræbende idealer. De har jo været på alle steder af jordkloden. Den er så ved at forsvinde, og så bliver jordkloden i dag domineret af det, Martinus kalder for de humane verdensreligioner. Og den impuls, der ligger bag de humane verdensreligioner, kalder Martinus også for den gamle verdensimpuls. Og de tre store humane religioner, som Martinus nævner oftest, det er jo altså islam, buddhisme og kristendom. Og så ser vi så heroppe med den noget lysere farve eller lysere skravering, at der er en ny verdensimpuls på vej ind over kloden, og det er videnskaben, eller det er åndsvidenskaben. Med de allerførste strømninger af åndsvidenskaben, det er jo videnskaben. Det er lettere at lære at være logisk på det fysiske område, end på det åndelige område. Så vi to æbler, det er fire æbler. Det er sådan meget håndgribeligt, og det er let at tage fat på. Og sådan træner vi efterhånden vores intelligens op, med det formål, at vi også skal bruge vores intelligens til at forstå de åndelige ting, og til at forstå åndsvidenskaben. Og kernen i den nye verdensimpuls, det er jo simpelthen åndsvidenskaben. Det er Martinus kosmologi, som skal give menneskeheden en videnskab på det åndelige område, på det moralske område. Og Martinus har tegnet et lignende symbol blot i farver, og det er så symbol nummer 2 i anden symbolbog. Og her ser vi så et andet element. Vi ser altså, at her er en udviklingsstige, en udviklingstrappe, og her har vi så et stort orange felt. Det er et symbol på dyreriget, og det gule felt øverst oppe, det er et symbol på det rigtige menneskerige, som er et kommende rige. Jesus sagde jo også, at mit rige er ikke af denne verden. Og denne verden, det er jo så den fysiske verden her. Og denne stjerne her, det symboliserer jo igen guddommen. Og de her stråler, der går ned over denne udviklingsstige, det er så altså disse føromtalte verdensimpulser. Og denne gang er verdensimpulserne vist med farve. Den orange farve symboliserer den impuls, der lå til grund for de dræbende religioner, som inspirerede de dræbende religioner. Og på lidt højere niveau her, så har vi altså den gule farve, og det er altså humane religioner.
og trosreligioner. Det er det, han kalder for den gamle verdensimpuls. Og med hvid farve symboliserer Martinus altså den nye verdensimpuls. Og det er så altså åndsvidenskaben, der er på vej ind over kloden. Og i vores studiekreds har vi jo studeret nogle symboler over jordklodens åndelige struktur i den nyudgivende 6. symbolbog. Og der talte vi om, at Martinus har været inde på, at lige så vel som Martinus med kosmisk bevidsthed kunne undervise mennesker, der ikke havde kosmisk bevidsthed, så er det altså også sådan, at vores klode har jo endnu ikke kosmisk bevidsthed, men den for undervisning af en klode, der har kosmisk bevidsthed. Som sådan en lille detalje har Martinus nævnt, at der findes et klodesystem i nærheden af Mælkevejens centrum, hvor der er en jordklode, der har en menneskehed med fysiske kristusvæsener. Og denne klode underviser vores klode i åndsvidenskab. Kloder kan jo ikke røre ved hinanden, ligesom mennesker kan røre ved hinanden. De skal jo holdes på plads i deres baner, men de kan jo altså udveksle bevidsthedsindhold af åndelig vej. Og det vil så sige, at den klode, der underviser vores klode, den sender faktisk nogle impulser til vores klode. Og Martinus siger, uden denne makrokosmiske baggrund, så ville han ikke have været i stand til at skabe sit værk. Og han siger jo altså også, at der er vældige makrokosmiske impulser bag hans arbejde. For Martinus' arbejde skulle jo føre frem til, at jordkloden fik kosmisk bevidsthed. Og derved kan man jo også sige, at så bliver det jo en planet i solsystemet, som får kosmisk bevidsthed. Og det er jo også noget, som kan passe ind i Mælkevejen, som er et levende væsen. Der er jo 200 milliarder stjerner i Mælkevejen, 2 gange 10 i 11. Så det er jo et stort tal, men det hører jo altså også med til det. Så det lyder jo også fantastisk, men Mælkevejen er et levende væsen, og den er altså også med bag disse makrokosmiske kræfter, som går ind over jordkloden. Det er også en del af det. Det er også styrende for den proces, der skal forvandle vores planet fra at have været en glødende ildkugle til at være en planteplanet, til en dyreplanet, til at blive til en rigtig menneskeplanet. Og Martinus forudser jo altså, at jordkloden vil blive et levende, ja, den vil blive et levende væsen, siger han slutter. Den vil få kosmisk bevidsthed om 3.000 år. Og vi jordmennesker vil også få kosmisk bevidsthed om 3.000 år. Og 3.000 år, det er 3.000 år. Men jordkloden føler det som kortere tid, end vi gør. Så den er faktisk ved at være gået ind i sin indvielsesproces. Den 24. marts 1921 på et lille værelse på Jagtvej 52A, der fik Martinus kosmisk bevidsthed. Han kalder det for sagens fødsel. Og det er sagens fødselsdag den 24. marts. Der var der et menneske, der fik kosmisk bevidsthed. Så begyndte han at fortælle om de kosmiske analyser. Han begyndte at holde foredrag, han begyndte at skrive, og der var flere og flere, der blev interesserede. Her kan vi faktisk på vores plan få lov til i slow motion at se, hvordan jordkloden får kosmisk bevidsthed. Og jo flere mennesker, der interesserer sig for de kosmiske analyser og går ind for dem og forstår dem, jamen jo flere hjerneceller er det så i jordklodens bevidsthed, der forstår disse analyser. Så faktisk så er jordklodens indvielse allerede startet, og vi kan altså lige så stille få lov at se, hvordan denne videnskab spreder sig ud over jorden. Martinus har på et tidspunkt sagt, at hans mission var at være med til at føre kristendommen frem til sin endelige sejr, eller til sin slutelige, ikke sejr, men fuldkommengørelse. Og Martinus siger så, kristendommen har jo nok været en verdensreligion, men når evigheden kommer ind i kristendommen, så bliver den til videnskab, ja til selve verdensvidenskaben. Martinus mener, Jesus talte sandt i alt, hvad han sagde, og han handlede korrekt og kærligt. Jesus var et moralsk geni. Og så skal Martinus altså med analyser, argumenter og logik vise, at alt det, Jesus sagde, det er sandt, og han skal vise altså, at Jesus altid gjorde det rigtige. Så og hvad betyder det så, når evigheden kom ind i kristendommen? Jamen det betyder jo, at når vi får det med i kristendommen, at alle levende væsener er evige, og vi også får det her med karma og reinkarnationen med, og vi får udviklingen med, jamen så bliver det jo altså til en videnskab. Og Martinus har jo også omtalt sit arbejde som videnskabeligt gjort kristendom, eller intellektualiseret kristendom. Og jeg plejer jo at sige, lad os spørge,
Hvordan tror I, verden ville se ud, hvis alle mennesker opførte sig ligesom Jesus gjorde? Der vil være fred, harmoni, kærlighed, sundhed, velvære. Jamen, så gælder det der om at komme til at opføre sig ligesom Jesus gjorde. Men folk i dag, de gør kun det, der betaler sig. Og nogle gange ser det ud, som om det betaler sig at købe aktier, andre gange ser det ud til, at det betaler sig at købe fast ejendom, eller købe guld, eller få en god pensionsordning. Når vi kun lever ét liv, så ser det helt anderledes ud. Men hvis man skulle blive meget rig og ville gik ind for reinkarnation og vil overføre sine penge til næste liv, hvordan kan man så bære sig ad med at føre sine penge over til næste liv? Man har som regel glemt kontonummer, når man bliver født igen. De usle arvinger, de har tømt kontoen, når man kommer tilbage. Jamen, kan man da ikke føre sine penge over til næste liv? Jo, det kan man måske godt, men så skal man give dem alle sammen væk, for så sætter man dem ind i karmabanken. Så de mennesker, der giver deres ting væk, eller tjener mennesker mest, det er jo virkelig de rigeste mennesker. Og så kommer verden jo til at se helt anderledes ud, når man kan indse, det betaler sig at være god, det betaler sig at tjene andre. Men det kan man ikke se, uden at evigheden er med. Men jeg vil også gerne lige sige, at når Martinus skriver sit hovedværk, når han er i gang med tredje bind af livets bog, så skriver han i stykke 926, at han har kunnet skabe sit værk uden at nævne Bibelen og uden at nævne Jesus. Han har lavet analyser af det levende væsen og det evige verdensbillede og de kosmiske principper. Det kunne han alt sammen gøre med sin fuldt udviklede kosmiske bevidsthed. Han havde adgang til vidensoceanet og kunne skrive alle disse analyser. Men skriver han så der i stykke 960, han følte alligevel, at det hørte med til hans mission eller værk, at retfærdiggøre Jesus, dette guddommelige sendebud, og vise, at alt, hvad han havde sagt og skrevet, at det var sandt og det var korrekt. Så det var så også det, der i den sidste ende førte til, at Martinus besluttede sig for at kalde hele sit værk for det tredje testamente. Han kom ind på udtrykket det tredje testamente 10 år før sin bortgang. Og der var det en bog, der skulle hedde, en introduktionsbog, en indføringsbog, der skulle hedde det tredje testamente. Men i 1975, da han var 85 år, så bestemte han sig altså også for, at hele hans værk skulle hedde det tredje testamente. Den intellektualiserede kristendom. Der er et spørgsmål, men jeg tror hellere, jeg vil vente, fordi nogle gange så har jeg lidt svært ved at overholde køreplanen, men jeg håber, det kunne blive lidt tid til sidst. Nej, tak. Heller senere, hvis du kan huske det. Dette er et symbol over hele det levende verdensalt. Og herinde i midten, der har vi altså et enkelt individ. Set fra det individuelle synspunkt, er der kun to levende væsener. Det er jo egentlig meget enkelt. Der er en selv, og der er det levende univers. Et sted, det er jo et stykke 2 i livets bog, skriver Martinus. Der, hvor omgivelsernes energi møder væsenets egen energi. Der opstår der en reaktion i dette energimøde, og det er livets oplevelse. Og det vil jo så sige, hvor livs oplevelse er en vekselvirkning med universet. Og eftersom universet, det evige uendelige univers, det er identisk med guddommen, så bliver enhver livsoplevelse, vi har, en samtale med guddommen. Og herinde i midten, her ser vi så det levende væsens evige jeg, dets skabe evne. Og her har vi jo så, at alle grundenergier er rodfæstet i moderenergien i X2, i skabe- og oplevelsesevnen. Og her har vi så altså de 5 grundenergilegemer. Instinktlegemet, tyngdelegemet, følelseslegemet, intelligenslegemet, intuitionslegemet og hukommelseslegemet. På samme måde har guddommen også 6 legemer, men dem kender vi jo så bedst her. Slutningen af særlighedsriget som mineralriget, planteriget, dyreriget, det rigtige menneskerige, visdomsriget, den guddommelige verden, og så hele salighedsriget. Det er guddommens skabe evne, og det er guddommens jeg. Og hvis I forestiller jer, at der ligesom er en hvid plade bag det hele, så er jo den samme hvide skive. Et hvert levende væsens jeg er identisk med guddommens jeg, ligesom vi også ser det på hovedsymbolet nummer 11, den evige verdens plan. Og det vil så sige, at vort liv er altså en samtale med guddommen. Og Martinus gør gældende, at vi oplever ikke noget som helst tilfældigt. Livet taler til os. Livet underviser os. Altså vi er udsat for en livets direkte tale. Og denne livets direkte tale, den er udtryk for undervisning og opdragelse. Og det er jo sådan lidt af den hårdere side, fordi vi bliver undervist og opdraget
Alle de fejl, vi gør mod andre, dem bliver vi præsenteret for igen. Takket være karma-princippet, det er det spejlprincip, bliver vi jo hele tiden undervist i alle de fejl, vi har gjort. Men det er altså en bevidst undervisning af os. Og så er livets direkte tale også udtryk for kærlighed og underholdning. Så det er jo heller ikke altid så surt. Vi kan også opleve mange dejlige og skønne ting. Og vi skal så se lidt på herover, hvordan denne samtale med mellem det enkelte væsen og guddommen kan finde sted. Og her har vi så sådan en føljeton, en fremadskridende udvikling. Og der er fire figurer, og det symboliserer fire forskellige væsens typer. Og herude til venstre, der har vi et menneske, som er meget følelsesdomineret. Der er meget lidt intelligens i bevidstheden. Og dette væsen, det er så altså et naturmenneske. Her har vi altså væsnerne, og heroppe har vi så deres forestilling af, hvordan universet eller hvordan Gud er. Og vi ser så her et spørgsmålstegn, og det skal altså symbolisere, at de ikke er helt klar over, hvordan guddommen er. Men naturmenneskene, de tror jo, at solen er levende, at vandfaldet er levende, at stenen er levende, at stjernebillederne er levende. Og i forbindelse med vores moderne videnskab, så mener Martinus, at naturmenneskers opfattelse af universet, den er nærmere sandheden end den materialistiske videnskab. De mener, at de der stjernebilleder er levende. Og Martinus siger også, når vi kigger op på stjernehimlen, så kigger vi ind i en levende, arbejdende organisme. Og de kan jo også se, at der er liv i det. Naturvidenskaben, det er bare en masse døde partikler, uorganiske og glødende partikler, der vælter rundt imellem hinanden på mere eller mindre tilfældig vis. Men de har altså ikke noget klart gudsbegreb, men de kan se, at der er mange ånder i naturen. Og dette spørgsmålstegn skal altså bare vise, at de har ikke noget helt afklaret gudsbegreb. Det næste trin, der kan vi se, at der er kommet mere intelligens ind i billedet, og her ser vi så en gul trekant. Og trekanten skal altså betyde, at de har en opfattelse af, at Gud er et levende væsen. Men trekanten er malet gul, og det er et symbol på, at det er en følelsessag. Og det er et menneske, som er troende, det er altså trosreligionerne. Og der siger man jo normalt, det er sandt, fordi det står i Bibelen, det er sandt, fordi det står i Koranen. Det er altså baseret på en tro, og derfor er den malet gul. Men der er alligevel sat et spørgsmålstegn bagved, fordi som troende, der kan man jo godt være i krig med andre religioner, og så hugger og stikker og slår man i andre mennesker. Men kosmisk set, så hugger og stikker, og så slår man jo altså Gud. Og hvis endelig også man skulle hele karma lå med, hvis man slår og banker på andre, så slår og banker man også på sig selv. Så det er jo så egentlig det dummeste, man kan gøre. Men de har ikke det inde i deres tro, at Gud er alt, hvad det eksisterer. Det er det gamle billede inden for jødedom og islam og kristendom, der er Gud og Guds skabeværk. Og her har vi så det tredje billede, og der er intelligensen blevet dominerende. Og her er vi så fremme ved den moderne materialist, som er ateistiske, tror kun på, at vi lever én gang. Og hvis man tror på, at man kun lever én gang, og tror på, at det er materien, det er Big Bang, og livet opstår ved en tilfældighed, så er materien jo det primære, og så er bevidstheden et biprodukt, som er opstået ved en tilfældighed. Livet er opstået ved en tilfældighed, så ved den materielle materie er der altså opstået liv ved en tilfældighed. Og her har Martinus så tegnet et dødningehoved, fordi man tror på døden. Man tror på, at man dør, og at man går under, og at man forsvinder. Man er ikke inde på den evige eksistens. Og her har vi så en ligevægt mellem følelse og intelligens, og det er endda en ligevægt imellem en højt udviklet følelse og intelligens. Og her ser vi så en hvid trekant, og det betyder, at dette væsen har med denne ligevægt i forbindelse mellem følelse og intelligens fået kosmisk bevidsthed, og det får så altså nu en realistisk oplevelse af Gud som et evigt levende væsen, som man kan tale med. Jesus siger jo, faderen og jeg, vi er et, og fader, hvorfor har du forladt mig? Altså, Jesus talte til Gud, ligesom et menneske taler til et andet menneske, og det gjorde Martinus også. Vi havde engang en kursiste, det var godt nok mærkeligt. Hvordan kan sådan et lille menneske tale med et evigt, uendeligt univers?
Men hvis man skal blive fortrolig med et andet menneske, så bliver man det jo ved, at man har mange samtaler. Man taler og taler og taler, og jo mere man har talt sammen, jo mere fortrolig bliver man med hinanden. Og det er så også det, vi skal til at se på herovre, på nogle af de måder, vi kan tale med guddommen og tale om, hvordan guddommen kan bringes i tale. Her har vi så fem situationer, og disse trekanter, de er orangefarvede, så de mennesker her på det orangefarvede plan, det er altså fysiske væsener. Og så har vi her to niveauer på det åndelige plan. Det står ikke i symbolforklaringen, men det var nok meget fristende at tro, at det her, det er afdøde jordmennesker under døden, og det her, det er højere udviklede væsener, hjemmehørende i for eksempel menneskerige på det åndelige plan, men det er ligesom en graduering der på det åndelige plan. Her har vi et væsen, som taler til et andet væsen på det fysiske plan. Vi ser her nogle orange flammer, som er rettet over mod den trekant. Og det betyder altså, at dette væsen retter en bøn. Og det kan være, der spørger, kan du ikke lige låne mig 100.000 kroner? Og vi ser herovre, at der sker ingenting. Så denne bøn, den bliver altså ikke opfyldt. Men når vi beder andre, vil du ikke være så venlig at række mig saltet? Jamen det er også en bøn, som så nogle gange bliver hørt, og nogle gange ikke bliver hørt. Men det kan også opstå en anden situation. Man har ikke nogle andre væsener på det fysiske plan at bede til, og så kan man altså rette sin bøn mod guddommen. Det kan være, at det er et fly, der er ved at styrte ned, eller man har brækket et ben ude i ødemarken, og så beder man så altså til Gud om at få hjælp. Og det kan fungere på den måde, hvis nu det er ude i ødemarken, at der er et andet menneske, som ofte går en tur der, men lige den dag får vedkommende en idé om at gå syd om søen, i stedet for at gå nord om søen, eller gå ned ad den sti, i stedet for en anden sti. Og så kan vedkommende komme forbi det sted, hvor den anden ligger og er forulykket. Så på den måde, så kan forsynet nogle gange godt hjælpe mennesker på det fysiske plan, ved at der er en skytsengel, som giver et væsen på det fysiske plan en idé til at hjælpe. Her har vi en tredje situation, det er et væsen, hvorfra der går nogle gule-grønne flammer. Det kunne være en kunstner, en forfatter, en opfinder, og de kan blive inspireret fra det åndelige plan. Og her ser vi så, hvordan der kan være forskellige væsener på det åndelige plan, som er involveret. Det her, det kan eventuelt have været afdøde væsener, som har arbejdet inden for dette fagområde, og de kan også give idéer til højere åndelige væsener. Der kan være en kommunikation på det åndelige plan, og her er der så altså et væsen nummer et, som giver en inspiration til væsenet hernede. Og ofte fungerer det jo på den måde, at når man får sådan en idé, så kan man jo ikke mærke, at der er en, der står og poder en idé ind i hovedet på en, men føler det, som om det er ens egen idé. Jeg har i hvert fald fået for mig, at når man får sådan nogle intuitive øjeblikke, så kan det godt være væsener på de åndelige planer, der giver en noget, en intuitiv idé. Så på den måde kommer den jo udefra. Men den, der får idéen, vil altid opleve det, som om at idéen opstår inde i hovedet på en selv. Og her kommer vi til sådan et lidt mere kompliceret forløb. Her har vi væsen nummer 1, væsen nummer 2, væsen nummer 3 og væsen nummer 4. Væsen nummer 1 her, det er en, der er død. Og det kan for eksempel være manden i et ægteskab, som er død. Og han vil gerne give en besked til sin kone, der stadigvæk lever. Han vil gerne sige, at det er et liv efter døden. Jeg har det godt, og vil altså gerne fortælle, at han stadigvæk lever. Og at der ligger 100.000 kroner i et hemmeligt rum i skrivebordet. Det står der nu altså ikke i symbolforklaringen. Så findes der så på det fysiske plan nogle, som er medier, eller nogle, som er klærvoyante. De har altså en evne til at tage kontakt til den åndelige verden. Og meget ofte, eller som oftest, så har sådanne spiritistiske menigheder en skytsengel, der beskytter dem. Eller det kan være et medium eller en klærvoyant, som har en skytsengel, som beskytter dem og hjælper dem. Og det vil så sige, at den afdøde kan henvende sig til en skytsengel på det åndelige plan, som er særligt knyttet til det medium. Og så kan dette medium eller den klærvoyant altså give et besked til den afdøde. Og det har jo altså givet trøst til rigtig mange mennesker, at de har fået et bevis på, at den afdøde stadigvæk lever. Og nogle gange kan de jo altså komme med sådan en personlig hemmelighed, et lille kælenavn eller en eller anden ting, de har oplevet sammen.
Og det kan så blive udtrykt gennem den vej, således at vedkommende er helt sikker på, at vedkommende stadigvæk lever. Det kan være en stor trøst. Men generelt så advarer Martinus også mod mediumisme, fordi man kan ikke rigtig vide, hvem eller hvad det er, man kommer i kontakt med, når man er i trance. Og der findes jo mange onde og løgnagtige og voldelige mennesker på det fysiske plan. Og når de så dør, jamen det er de samme bevidstheder, både før og lige efter døden. Så der findes mange ubehagelige planer. Jeg tror inden for teosofien, man taler om de lavere astralplaner, altså der findes virkelig ubehagelige væsener. Så hvis man bare sådan, uden at vide det, åbne op for den åndelige verden, så kan de jo altså komme igennem, og det kan jo også blive til besættelser og til klæbeånder, og det har jo også været lavet mange store Hollywood-film om mennesker, som er blevet besatte, og de er jo allerhøjeste grad meget uhyggelige, så er der nogle film, og vi har jo også haft en hel tv-serie i dansk tv om åndernes magt, hvordan mange mennesker på det fysiske plan er blevet plaget af ånder fra det åndelige plan, og man bruger tit det der udtryk med klæbeånder, hvor det endnu ikke er kommet til sådan en direkte besættelse. Og der er jo også eksempler på, at mennesker er blevet sat af flere forskellige ånder, og at når en ånd er færdig, så kan der komme en ny ånd ind. Og Martinus fik jo også nogle gange besøg af mennesker, som var blevet besat, og så havde Martinus sådan et par råd. Han sagde altid til dem, at man skulle ønske, og at man skulle ikke ville tale med ånderne. Han slår sådan ud, at man skal sige, væk, væk, jeg vil ikke tale med dem, jeg vil ikke tale med ånderne. Og så skal man bede til Gud om at blive fri for det. Og så skal man ikke faste og meditere og gå på healingskursus og sådan noget i en sådan periode. Så skal man grave i haven og gå lange ture og spise godt med mad, altså så skal man blive rigtig jordbunden. Det kan selvfølgelig godt være interessant at tale med ånderne, men man skal jo urokkeligt tage afstand fra det, siger Martinus, og sige væk og bede om at blive fri for det og ikke vil tale med dem. Og Martinus taler om, at man skal være herre i sit eget hus, og han advarer en del imod automatskrift og pendulering og med at lege med ånden i flasken og de der staveplader osv. Man ved ikke rigtig, hvad det er for nogle åndelige kræfter, man åbner sig for. Og hvis man så ikke har styr på det, så kan man nemt blive besat af sådan nogle ånder. Ellers så siger Martinus også altid, hvis man er i sådan nogle situationer, det gælder om at rette bevidsthed mod Gud. Og det kan man jo gøre på sin egen måde, men hvis man ikke ved, hvordan det skal gøres, kan man jo eventuelt bare sige, Fader, hvor du som er i himlene, så har det fået den rigtige adresse. Nogen tænker måske på Jesus eller på korset eller så videre, men det er altså også meget magisk at tænke på de ting, for så flygter de. Det kan de ikke lide. Og her har vi så det sidste, og det er så igen en orange trekant, et væsen på det fysiske plan. Her er nogle gule-grønne flammer, og det symboliserer et væsen med kosmisk bevidsthed. Det svarer til den situation heroppe. Og et væsen på det kosmiske bevidsthed har fri adgang til de åndelige planer og kan kommunikere med afdøde og med hjemmehørende på de åndelige planer. Og der er et symbol mere, som hører med i denne serie. Det her det var altså symbol 21, den evige kosmiske organiske forbindelse mellem Gud og Gudesønnen. Og så har vi også et samme titel, altså nummer 2. Jeg holdt et foredrag den første søndag, og så var der en, der sagde til mig, at det bedste ved foredrag, det var, når jeg gik over og tog en slurk af vandet, fordi så fik han en lille pause, og han synes, jeg talte så hurtigt. Så derfor tager jeg også lige en lille slurk. Jeg synes selv, det er et af de smukkeste symboler, for det er jo det her med lyset fra oven og det her violette. Og i lighed med det foregående symbol, så symboliserer den yderste figur det levende verdensalt. Og denne figur herinde, den symboliserer det levende væsen. Og så er her to streger, og under disse streger, der har vi den fysiske verden. Så det er altså kun slutningen af salighedsriget, som Martinus omtaler som mineralriget, den lyse indigofarve. Og så har vi altså planteriget her, og vi har dyreriget, og vi jordmennesker, vi hører til slutningen af dyreriget. Og så har vi altså også her begyndelsen af det rigtige menneskerige. Og begyndelsen af det rigtige menneskerige, det er også fysisk. Så når vi får kosmiske glimt første gang, vil det være en fysisk krop.
Og når vi får kosmisk bevidsthed første gang, så vil det også være i en fysisk krop. Og Martinus og Jesus, de har haft kosmisk bevidsthed i tidlige inkarnationer, men de fik det så i denne fysiske krop i 30-årsalderen. Og her er så også sådan en overgangszone, hvor man kan materialisere sig og dematerialisere sig. Han tager temaet op i symbol 33, under tanke, klima, den hellige ånd. Og så er der sådan lige sådan en lille stjerne et sted, og der siger han, her bliver væsenet født for sidste gang af en kvinde, og så lidt højere op. Her materialiserer dette væsen sig for sidste gang ind i den fysiske verden. Og der er jo også beretninger i Bibelen om, at efter korsfæstelsen, så viste Jesus sig også for sine disciple, og det var så altså også ved hjælp af materialisation. I en artikel, der har været i Kosmos, det jeg tror, den hedder En ny kultur efter Ragnarok, der forklarer Martinus, at det er egentlig ikke så svært at lave mirakler, men man skal jo altså jo lige lære det, og så skal man tro på det. Og så siger han, og det bliver nemmere for fremtidens mennesker. Og så fremviser han sådan et scenarie i fremtiden, som går på, at der sidder en samling mennesker og fører en dejlig, interessant samtale ved et bord. Og så er det sidst, så er de altså færdige med samtalen. Nu er der ikke mere at tale om, og så er der nogen, der siger farvel og tak for en behagelig samtale, og så dematerialiserer de sig. Og så er der så nogen på det fysiske plan, de bliver siddende tilbage. Og han siger, for de mennesker, der bliver det lettere at lære at lave mirakler, for de har set med egne øjne, at det kan lade sig gøre. Så udover altså, som jeg forstod på Martinus, så skal man altså have en stærk koncentrationsevne for at kunne lave mirakler. Men man skal altså også tro på det. Og jeg tror også, det er i tredje bind af livets bog, Martinus skriver. Selvfølgelig findes der ikke mirakler. Der findes også naturlove for mirakler. Det er ikke noget overnaturligt, men det er jo bare med, at når vi ikke kender de der lovmæssigheder, der ligger bag miraklerne, så opfatter vi det som mirakler. Men det foregår altså også efter ganske bestemte åndelige love. Og ligesom på det foregående symbol har vi så individets jeg i midten, og øverst oppe så har vi altså så guddommens jeg. Og her er så sådan en åben kanal, som viser, at der er altså en evig urokkelig forbindelse imellem det enkelte væsen og guddommen. Og det er jo så altså også, så at sige, den kanal, som gør, at alle levende væsener har kontakt med guddommen. Og den violette farve her, det er jo altså moderenergiens farve. Og det er også ved hjælp af den moderenergi, at guddommen kan virke ind på væsenerne her i det skabtes verden. Og Martinus han siger, tænk en gang, tænk hvilken guddommelig gave, som menneskerne har fået igennem bønden. Og Martinus, i hans velmagtsdage, så kunne han godt tage imod mennesker med problemer hver dag. Der er nogen, der siger, at et år var der 300 mennesker, som kom til Martinus og spurgte, om man kunne hjælpe dem med problemerne, de havde. Det hedder så jo, at Martinus han stod op klokken 4 om morgenen og sad og arbejdede på sine analyser frem til middagstid. Så var arbejdsdagen næsten overstået. Så kunne han slappe af om eftermiddagen og fotografere og drikke te og gå tur og tage imod mennesker. Og der havde Martinus jo altså sådan et standardspørgsmål, når folk kom med deres problemer. Det var jo dels, om de var gået til læge. Han skulle ikke være kvaksalver, hvor der noget, lægen skulle hjælpe med til. Så skulle de jo gå til læge. Og så spurgte han også, om de bad til Gud. Nej, det gjorde de ikke. Nej, fader, hvor det kunne de ikke huske. Nej, det var ud i den blå luft og så videre. Og det var så et af Martinus' standardråd, at han ville opfordre dem til at bede. Og hvis folk ikke vil bede, så vil jeg sige, den mildeste form for overtalelse, man kan bruge for at få en materialist til at bede, det er, hvis man spørger til vedkommende, vil du gerne have problemet løst? Ja, jeg vil gerne have problemet løst. Jamen, det er jo sådan den mest spæde bøn. Men det er altså godt at manifestere det i sine tanker. Ja, jeg vil gerne have hjælp med at løse det her problem. Bare jeg kan få hjælp til at løse det her problem. Og jeg kommer lige til at tænke på en historie, hvor der var en medarbejder, som havde et job ude i byen, ude i København, og hans chef, han var dødssyg. Og så plagede han Martinus. Martinus, får du ikke bede for min chef? Ah, det var Martinus ikke så meget for at bruge tid på og kræfter på, men han insisterede. Så det sidste så sagde Martinus, jamen godt, jeg vil gerne bede med ham. Bede for ham. Hvad er hans navn? Hvilket sygehus ligger han på? Hvilken afdeling? Hvilket nummer? Jamen Martinus, behøver du for alt det at vide, når du har kosmisk bevidsthed? Ja, siger han, det er meget nemmere for forsynet at opfylde en bøn, hvis man kan udtrykke bønnen meget klart i klare ord, og man kan definere, hvilke mennesker. Hvis bare man siger, hjælp, hjælp mig, hjælp, jamen hvad med?
eller hvis man siger, ja, jeg vil gerne være en ungkald, der kører rundt i sportsvogn, men jeg vil også gerne have et fast parforhold. Hjælp mig, hjælp mig. Jamen, så kan forsynet ikke hjælpe en, for de kan ikke være den pådudt en sportsvogn eller en partner. Det skal jo komme ind en fra, det der, det vil jeg gerne. Nu er det ikke så godt måske, hvis det ligefrem er en navngiven partner, fordi at det kan jo være, at det er flere, der gerne vil giftes med vedkommende. Men hvis nu for eksempel man er alene og gerne vil have en partner, så kan man jo bede på den måde, at man beder om, jeg vil gerne have en partner, og jeg vil også gerne hjælpe en anden menneske, som er ensom. Hvis nu der sidder 1000 ensomme mennesker og bare beder om at få en partner og ikke mere, jamen, så sker der ingenting. Men hvis de der 1000 mennesker beder om at få en partner for selskab, og de beder også om at kunne hjælpe et andet menneske til at få selskab, så kan forsynet jo bare sende de 500 over til de 500 andre, så er problemet jo løst. Så det skal også være sådan lidt i bønden med, at man vil gerne selv have hjælp, men man vil eventuelt også gerne hjælpe andre, hvis det kan lade sig gøre. Så det gælder om at formulere bønden i klare tanker. Og så har Martinus jo inde på, at der findes en videnskab for bøn. Og der findes jo bog nummer 11 af Martinus, som hedder Bøndens Mysterium. Og der vil jeg sige, at de første 8 kapitler, de kunne egentlig godt gå under en fælles overtitel som bøn som videnskab. Fordi bønnen følger ganske bestemte love. Og så kan det være, at jeg beder om at blive gift med Brigitte Bardot, og Kurt beder også om at blive gift med Brigitte Bardot, og Herbert vil også giftes med Brigitte Bardot. Jamen så kan forsynet jo ikke opfylde det, hvis man alle beder på den måde. Så kan det også være, at der er en masse danskere, de vil gerne vinde 300 millioner kroner i euro jackpot eller eurolotto. Jamen altså, hvis alle de bønder skulle opfyldes, så er der simpelthen ikke penge nok i verden. Og så beder danskerne om at vinde guldmedaljen ved fodbold-VM, men tyrkerne beder også om at vinde det, og tyskerne beder selvfølgelig også om, de ikke må vinde VM, og brasilianerne, de vil også vinde. Og selvom det er en meget velvillig guddom, så kan der kun uddeles et sæt guldmedaljer. Det er så altså nogle egoistiske bønder, som støder imod en vis grænse. Det kan også være en mor, som har en datter, der er syg, og hun beder, om barnet ikke kan blive rask. Og hun beder i 1 år, og 2 år, og 5 år, og 10 år. Og barnet er stadigvæk ikke blevet rask. Og så kan det jo være, at til sidst så mister hun troen på Gud, fordi Gud hører ikke hendes bønder, og så bliver hun vred og vender sig imod mod guddommen. Og vi kan nu komme igen til at tænke på en episode inde på instituttet. Det var også en weekend, hvor jeg tog telefonen, hvor der var en dame, som havde nogle problemer, hun ville gerne snakke med en om det. Og så begyndte jeg at snakke med hende, hun var altså blevet meget vred på Gud, fordi at Gud havde ikke gjort sådan, at hun nærmest, altså hvad skal man sige, forbandede Gud. Og jeg må også sige, altså hun lød jo sådan lettere sindsforstyrret, eller lettere sindssyg. Og det bekræftede egentlig også det, Martinus siger, altså den største tankemæssige kortslutning, man kan komme ud for, det er jo faktisk, hvis man forbander Gud. Hvis man forbander og er vred på det højeste, på det mest hellige og Gud, der findes, altså, så det kan ens nervesystem ikke tage, så kortslutter det altså. Men det er altså en bøn som videnskab. Og hvis man beder om at være til gavn, glæde og velsignelse for andre, så møder man ingen hindringer. Men altså, hvis man beder om at blive rask, når man er syg, det er også gode muligheder for at få hjælp med det, for det kan jo sådan set ikke skade andre. Og typisk, hvis man beder om at få kraft, styrke og energi til at leve livet, så får man hjælp. Og jeg har da også selv en lille bøn, og det er jo altså, giv mig ro i min bevidsthed. Man kan være oprørt over noget, man kan være nervøs, ikke sandt? Så det er sådan en meget kort bøn, giv mig ro i min bevidsthed. Så kan man også få hjælp til ligesom lige at slappe af og komme ud af det problem. Og Martinus havde jo en lynbøn, når det skulle gå meget hurtigt. Så havde han en bøn på 3 små ord, hver på 3 bogstaver. Så sagde Martinus, vær hos mig. Vær hos mig. Den havde jeg helt med at få oversat til tysk på samme måde. For der hedder det så, sei bei mir. Så bliver det også lige 3 ord på 3 bogstaver. Det er så den her lyn. Og så kan det jo være, man tror nu bliver det altså skænderi her ved bordet. Men det kan nogle gange være, man kan nå at afværge det, hvis man beder til Gud om, at det skal komme. Men den måde, man kan... Nej, det var måske ikke helt færdigt med moren der, som bad om at få, at barnet skulle blive rask. Det kan jo være, at det er helt uden for naturlovene. Datteren har gjort noget, som gør, at hun kan ikke andet end være syg, og hun skal være syg. Og det er til gavn for datterens udvikling, og det er til gavn for morens udvikling. Det er så lovbundet af årsag og virkning. Det kan ikke ændres. Og hvis man beder om, at naturlovene skal ændre sig, så bliver man altså skuffet.
Hvis man hver dag beder til, at tyngdekraften skal ophøre med at eksistere, så bliver man skuffet. Man kan ikke ændre på naturlovene med bøn. Og derved kan man jo bede på en forkert måde og blive skuffet. Martinus siger i øvrigt også, at i fremtidens skoler, så skal børnene også lære noget åndsvidenskab. De skal blandt andet komme til at lære at ønske rigtigt. At ønske rigtigt. Og jeg mener, det er det samme, der ligger i det. Altså, de skal lære at ønske noget, som det er muligt at få opfyldt. Og de skal lære, at det kan ikke betale sig at ønske noget, som er imod livslovene. Og hvordan kan man så bede, så det garanteret bliver til gavn, glæde og velsignelse? Og der siger Martinus jo så, at man kan tage Jesus som model, der hvor han er i sit livs største problem, ved Getsemane er. Der er jo profeteret om Jesu komme i det gamle testamente, og det var jo profeteret også om hans korsfæstelse, eller så vidste han jo også selv, hvad der var under opsejling. Og det er jo der, vi skærer torsdag, de har givet semen af have, og Jesus havde jo så altså en sjælekvide, altså et problem. Han kunne godt flygte og skjule sig i en grotte, så derved ville han jo altså beskytte sin organisme mod undergang. Kroppen består af levende organer og celler osv., og Jesus skulle jo, han er jo guddom for sin organisme, organer og celler og det hele. Eller skulle han altså lade sig korsfeste til fordel for alle mennesker på jorden? Skulle han beskytte sine mikroindivider, eller skulle han hjælpe menneskene? Og så siger Martinus, man må gerne bede om at få sine problemer løst. Og det er så under formen, Fader, lad denne kalk gå forbi mig. Hvad ligger der i det med, lad denne kalk gå forbi mig? Jamen, denne kalk, det var altså et giftbæger. Det brugte man jo også der for et par tusind år nogensinde. At man blev dømt til at tømme et bæger med gift. Og så kan man så sige, lad denne kalk, lad dette bæger gå forbi mig. Det er bare en måde at sige, lad mig slippe for dette problem, hvis det er muligt. Men så for at man ikke skal blive skuffet, så lægger Jesus jo til, men ske ikke min, men din vilje. Og det betyder jo så, at Jesus siger, jamen altså, hvis det er bedre, at jeg bliver korsfæstet til inspiration for tusinder, millioner af mennesker, gennem århundreder, gennem et par årtusinder, jamen så lad mig gøre det. Og jamen, jeg tror, der er jo ikke et sekund her på jordkloden, hvor Jesus ikke er på menneskers læber, hvor de beder til ham, han er været en så stor ledestjerne, altså i lang, lang, lang tid. Det har jo haft en umådelig betydning for jordklodens udvikling, at han lod sig korsfæste. Og kom der jo så også en lysets engel til Jesus i Getsemane have. Og den engel indgød ham jo så styrke og kraft. Og der findes en dansk maler, 1800-tals maler, som hedder Carl Bloch, som har lavet et vidunderligt smukt alterbillede, som befinder sig i Sankt Hans Kirke i Odense, hvor jeg også nogle gange har holdt foredrag og været inde og se det. Det er næsten sådan et kunstnerisk gengivelse af yin og yang med lyset og mørket, fordi Jesus det er om natten, og der er jo det her mørke, der ruger over ham, og så er der også englen med lyset der. Og der sker altså noget magisk, når man er indstillet på, at ske ikke min, men din vilje, altså Guds vilje, så kommer der en lysets engel til en, og giver en styrke og kraft. Og det er en, den her artikel, der hedder Getsemane have, det er en af de mest inspirerende artikler, jeg har læst af Martinus. Og på svensk mener jeg, at den er med i den bog, der hedder Kosmiske lektioner. Men på dansk så er den med i bog nummer 15, som hedder Ud af mørket. Og det er så altså det her Getsemane. Og så bruger Martinus ligefrem Getsemane som et generelt udtryk. Alle mennesker får deres Getsemane. Hvad betyder det? Det betyder, at man kommer i sit livs sværeste situation og har brug for at få hjælp, har brug for at komme ud af det. Og når man så har den rigtige indstilling, så vil man få hjælp fra den åndelige verden. Så han siger også, at der er jo mange mennesker, de lider af angst. De er bange for at miste deres job, deres hus, bange for at miste deres ægtefælle, bange for at miste deres penge og bange for at miste deres sundhed. Men man kan lære at gå igennem verden uden frygt og angst. Ved at lære at sige bønnen, Fader, ske ikke min, men din vilje. Hvis det er din vilje, og hvis det er bedst for min udvikling, jamen så lad mig bare miste mit hus og gå bankerot, eller så lad mig bare blive fyret, så lad mig bare miste, hvis det er det bedste for min udvikling, så lad det ske. Og så kan man sige, så er det jo ikke noget at være bange for, for så har man faktisk selv bedt om, at det måtte ske, altså under forudsætning af, at det var det bedste, der kunne ske for en. Så ved at bede den bøn dagligt, så kan man altså blive fri for frygt og angst. Og det er jo så også det, der gør, at man kan aldrig blive skuffet over sådan en bøn. Fordi altså, man beder til, ske ikke min, men din vilje. Men det er jo
en helt anderledes situation at stå i, hvis man bliver syg, hvis man har smerter, hvis man har en forfærdelig, lidelsesfuld situation, at man forstår, at det er et led i den guddommelige skabelse. Det, jeg skal igennem nu, det tjener udelukkende til formål, at jeg skal komme nærmere Kristusstadiet, nærmere fuldkommenhed. Når man kan se, der er en mening med det, kan man jo tage det på en helt anden måde, og man ligesom får den der fornemmelse af, at det er noget, som er med til at føre mig frem i udviklingen. Og så vil jeg lige slutte af med, at man kan på en måde trindele bønden i fire dele. Jeg har måske ikke lige præcis set det sådan med tal hos Martinus, men logikken i det er jo fra Martinus. Og bønden på sit første og mest primitive stadium, det er dyrets angstskrig. Og det er jo, artsfælderne kan ikke hjælpe, og rovdyret lader sig ikke overtale til at lade være. Det skriger ud imod, og det er en instinktiv funktion, der er indbygget. Og Martinus mener, den skriger altså faktisk mod guddommen. Og hvis dette dyr bliver dræbt, så er der faktisk også skytsengle på det åndelige plan, som er klar til at tage imod dyret. Og det står der lidt om i forbindelse med skærsildszonen i symbol nummer 96 i den nyudgivende 6. symbolbog. Der kan man læse lidt om, at det er også skytsengle, som tager imod dyr, som bliver dræbt, før de dør af alderdom. Og mennesker kan jo så også have den her ønskeseddel. Jeg ønsker at vinde så mange penge i lotto, og jeg ønsker at blive gift med den, og man har så mange ønsker. Det næsten svarer til et barn, der skriver en ønskeliste til jul og til sin fødselsdag. Bøndens første stadium, det er, at man gerne vil have noget. Og så beder man ligesom et barn om at få de her ting. På trin 2, så beder man også, men der beder man om at få kraft og styrke og energi til at kunne tage sine problemer. Man beder om at blive helbredt og blive rask osv. Det kan da ikke skade nogen. Det kan da ikke være ulejlighed for nogen. Det er da ikke noget, der går ud over de andre. Tværtimod, det var da fint, hvis de kunne slippe for at tage sig af mig, så kunne de da blive frigjort for det. Det kan da kun være en fordel for samfundet og helheden, hvis jeg kan klare mig selv. Så det er selvfølgelig nok en bønd, som er til fordel for mig, men det kan ikke skade andre. Og man taler også om, jamen hvis du er god for at få en god karma, så er du i virkeligheden egoist. Ja, men siger Martinus, så er det i hvert fald den mest ædle form for egoisme, der findes. Fordi hvis jeg nu siger, jamen jeg vil gerne gøre nogle gode gerninger, fordi jeg vil have en god karma, så må jeg jo hjælpe andre. Og det skader dem jo ikke. Men hvis man beder egoistisk, som på det første trin, så beder jeg om at få nogle penge, som de så ikke kan få, når jeg skal have dem. Og så går det jo ud over andre. Men så på et tredje trin, som er på et højere trin, der beder man om, at der må komme den bedst mulige løsning på problemet. Og så selvom det går ud over min behagelighed og ud over min bekvemmelighed. Det kan være, at der er et eller andet trekantsdrama. Det er et ægteskab, hvor manden har været konen utro i 7 år, og nu vil han altså skilles og leve sammen med sin elskerinde. Og så er det jo klart, at konen er jo meget ked af det. Hun sætter sin mand højst af alt her i verden, og hun er ked af det. Så kan hun også sige, lad denne kald gå forbi mig. Hun kan bede om at få sin mand tilbage. Men ske ikke min, men din vilje. Og hun kan også sige, hvis der er en af os tre, der skal være ked af det, så beder jeg til, at det er mig, der må være ked af det, og at de andre må blive lykkelige. Det er jo altså på den højeste, man ønsker absolut den bedste situation, også selvom det går ud over mig. Og det kan også være andre mennesker, som er blevet fyret og latterliggjort og hånet og krænket seksuelt. Altså de kan være ydmyge på alle mulige måder, men hvis de kan bede for andre, så siger Martinus, så har de hele den åndelige verdens medhold. Selvom alle folk, de ler og håner en og nedgør en, ikke sandt? Hvis man kan bede for dem, så har man simpelthen en medhold af den anden verden. Man har hele den åndelige verden med sig. Og hvis man har den indstilling, det kan også være på et job og på et arbejde, jamen bare vi finder den bedste løsning. For det jo egentlig går ud på, det er, at man vil gerne have en løsning på problemet, men jeg vil gerne bevare min behagelighed og min bekvemmelighed. Og det er jo netop det, at så går man jo ligesom et gear højere op. Det gør ikke noget, at jeg skal arbejde noget mere, eller jeg får det lidt mere ubekvemt, bare det bliver godt for de andre. Og der siger Martinus jo så som manende, så er det ikke svært for en skytsengel at indpude den rigtige idé i hovedet på mennesker. Og netop der i forbindelse med Getsemane, når man beder denne bøn, fader, skal ikke min med din vilje. Det sidste, jeg ved ikke, det 6. eller 7. kapitel i den bog, det er så positivt, fordi når man så beder på den rigtige måde, så kommer denne lyse skytsengel til en, og så vil man ret hurtigt se, at så er der en dør, der står på klem der, og så er der en dør, der står på klem der. Og så er det jo så altså, at det bliver åbnet for de nye muligheder. Og Martinus, ja, han kan næsten ikke betone nok,
hvilken gave det er for menneskene, at de har bønnen. Men så er det jo så, at nu kunne man næsten ikke tro, at man kunne komme op på et højere trin end det tredje trin, men han siger, at bønnens formål, slutstationen på bønnen, det er noget så enkelt som samtale med guddommen. Det er simpelthen at blive ven med Gud og at tale med Gud. Nå, der har jeg fyret en mand, og så bliver jeg selv fyret. Nå, det er Gud, der taler til mig. Nå, der skældte jeg en ud, og han skældte mig ud. Jamen, det er Gud, der taler til mig. Det er jo en god øvelse i hverdagen at ligesom vende sig til. Der er ikke onde mennesker, og alt det, jeg oplever, det er Guds tale til mig. Livet er jo et spejl, og det tjener til at bringe mig frem i udviklingen. Det gælder om at begynde at lære, at Gud taler til en over alt i den ydre verden. Og det, Martinus siger, der er to arbejdsfelter. Og typisk så kommer man jo fra den materialistiske side og skal til at genoprette et gudsforhold. Men denne gang et kosmisk gudsforhold, et intellektuelt gudsforhold, hvor man taler med guddommen. Og den ene øvelse er at lære at se, at Gud taler til os i den ydre verden. Og den anden, det er altså at tale med Gud i den indre verden. Og det kan man jo gøre i den intime bøn og tale med Gud. Martinus sagde, at han bad mange gange om dagen, og han stod i stadig kontakt til Gud. Så Martinus, der er ingen, der har set ham så at sige deprimeret og ked af det, og set ham være vred. Han kunne bevare sin ligevægt takket være dette Guds forhold. Og jo mere man taler til Gud, jo bedre balance får man. Og lige vil jeg gerne lige nævne, ud over at jeg har nævnt bøndens mysterium, så findes der livsmysteriets løsning, de 12 grundfaser. Det findes i livets bog, bind 3. Og det 12. grundfase, det er se alt, der sårer godt. Og det er altså et fantastisk tillæg til bøndens mysterium, hvis I læser der i 3. bind. Og Martinus, han siger ifølge erindringsbogen, jeg elsker Gud så inderligt. Og det tror jeg. Men hvis man siger, jeg elsker Gud så inderligt, så siger man jo også, at jeg elsker livet så inderligt. Og det kan jeg sige, der er jeg jo ikke endnu. Jeg siger tit, Ole, vågn op, en ny dag truer. Altså, hvad kommer der nu af problemer i dag? Så der er et lille stykke vej til, at man kan sige, jeg elsker livet så inderligt, jeg elsker Gud så inderligt. Men vejen til det, det er jo altså at arbejde på disse områder, og det er faktisk et talentspørgsmål. For at blive stor klavervirtuos, så skal man træne og øve, og for at opnå dette venskabelige forhold til Gud, så skal man altså tale med Gud i den ydre verden og den indre verden. Og så når man jo frem til det, når man får kosmisk bevidsthed. Og så er klokken 5, og så siger jeg tak for i dag.